Glædelig første søndag i advent. I dag starter vores adventskalender, hvor vi vil sende nogle film og lægge ud til jer på hjemmesiden igennem december. Vi håber, I vil tage rigtig godt imod. Vi har spurgt vores kollegaer i Nordsukker, om de vil lave nogle videoer til os, og om de vil sende en hilsen til alle jer danske rodyrkere. Og den første video, vi skal se, er fra vores finske kollegaer. Nordsukkers nordligste sukkerfabrik er placeret i Sukkylä i Finland. Den blev bygget i 1953, og det er den eneste sukkerfabrik i Finland. Finlands sydligste rodyrker bor nordligere end alle andre rodyrker i Nordsukkerkoncernen. Roerne bliver kørt til fabrikken alle ugens dage, og en lastbil har ca. 50 tons med per læs. Der er ikke noget vejarbejdspersonale på vejarbejde, og en lastbilschaufførerne de tager selv alle deres prøver. Kampagnen starter sidst i september og slutter cirka den 1. december. I år der snittes de sidste roer i dag på første søndag i advent. Efter en lang sæson med roerbetaling er det tid til at nyde julen med familie og venner. Her er en julehilsen fra en finsk dyrker, som forbereder sig selv på et andet slags arbejde end roerbetaling. Glædelig jul til alle fra Finland. Hyvää joulua, good jul, glädje jul, linsmu kaledu, vesolis viant, vesele vienoce, frohe weihnachten, and merry Christmas from the official land of Santa Claus to all Nordsjö countries.